God aften. En meget flot dag er ved at være slut, men det blev så lige overskyet her til aften her. Men jeg vil afslutte det der, lige at kigge på subpaddleboard for nu. Så vil jeg tage vejen færdig med at lave video for dag, men jeg kan lige så godt lave en video nu. Så kunne se sådan en flot dag i dag. Der kunne man altså have fået en flot dag ved at tage ind til Københavns Havn og padle lidt rundt på sådan et subpaddleboard. Men man er altså ude på vandet, og så man skal også kunne klare sig ude på vandet. Man skulle kunne komme op på det board igen, men man skal kunne have sin punger, kamera og mobiltelefon i sikkerhed, så man ikke plasker vandet. Altså, jeg skal have alting med mig, når jeg skal ud på vandet på sådan en paddel, måske flere timer rundt i Københavns Havn. Jeg parkerer jo ikke min cykel og skal stille min rygsæk. Jeg skal have det hele med mig på en gang jo. Det vil så også sige en madkasse og en vandflaske eller sådan noget. Og så skal man stadig lang tid, skal man have mere end en halv liter vand, altså ikke nok til sådan en lang dag. Så skal man måske have sådan 3,5 liters. Der er også de der halvanden liters flasker, sådan en her. Kunne man også bruge som vandflaske, sådan en. Men så vil jeg næsten heller anbefale at bruge 3 små halv liters. Her sådan et par stykker, men så kan man selv sådan styre. Nej, jeg bruger bare sådan nogle halvliters her, har jeg altid brugt, så den skal jo så ligge der flere måneder. Jeg skal i hvert fald have 2 af dem med, hvis man skal sådan en længere sted. Men det kunne have været noget flot video, man padler rundt ind i København, man kan komme ind alle steder med sådan en subpaddleboard og se København fra vandsiden af. Og have sådan et actionkamera. Så det kan jo være en cykelvogn jo. Kan sagtens være en cykelvogn. Så, men jeg skal også arbejde på min vægt. Jeg er jo meget overvægtig. Jeg er stadig over 105 kilo. Altså selvom jeg har tabt mig over 25 kilo. Jeg var 133 kilo sidste sommer, så da jeg kiggede på subpaddleboard sidst i maj måned, der var altså 130 kilo. Når man er sådan 130 kilo eller mere, så er det nok sådan lidt svært at padle subpaddleboard. Så skal man have sådan et til 2 personer, sådan en megaboard. Også min vægt er også for høj nu, sådan rigtigt jo. Så, men til næste år, der er sådan set, altså godt tænke mig at have et subpaddleboard. Enten skal jeg bare have sådan en billig discount, bare et eller andet board, bare til at starte med. 2-3.000. Jeg skal bare have et eller andet billigt, ellers så skal det være noget med noget dobbeltkammer i. Altså det eneste der har det er den der Aquamarine Hyper 12,6, det er den ene til 4.200, men der er så også, det er ikke særlig mange penge, det er jo sådan en lille fartøj. Du kan se, anbefalet sejler væk 115 kilo. Jeg ved ikke hvor mange liter, 370 liter i det her. Det er den der, det er jo fint nok til mig, også altså som nu, selvfølgelig ikke som 130 kilo. Men jeg skal også have bagage med alt muligt. Og jeg skal købe sådan nogle vandtætte tasker og sådan nogle ting. Nej, så der det der Neptune, det er så 12,6. De er faktisk samme størrelse der. Hvor mange liter luft var der den her? Der er 370 liter luft i Aquamarinaen. Men den der to luftkammer, den har vi kun 48 liter. Altså det der andet luftkammer, det er ikke særlig stort i den her. Jeg ved ikke om de sådan lige skriver, jeg tror det er 48 liter eller sådan noget. Ja, 48 liter. Der er sådan en lille ekstra luftkammer her på 48 liter.
Det er ikke særlig meget. Det kan ikke holde dig op. Det kunne nogen 50 liter. Det kan det så på den anden der. Jeg ved ikke, om jeg har åbnet. Jeg har ikke åbnet websiden for Astron her. Det kunne jeg jo selvfølgelig gøre, men jeg vil se video med Astron Sports. Så tænk på lige, jeg vil slutte af med den her video. Ja, den koster så en lille 1000 kroner siden med den her. Men den har også, jeg tror det er bedre bort det her. Der står også max sejlervægt 120 kilo. Altså der er en grund til det, altså det er sådan det største toilet, så skal man op til de der board til to personers boards, som jeg vist havde, jeg kan det ikke, det hedder så Astron Nip, så skal jeg åbne det, jeg kan ikke huske de navn der. Nej, så skal jeg have sådan et lille Astron duplikær, så skal jeg, nej, det er Aquamarina, så skal jeg åbne Astrons. Jeg har haft den åbne, så skal jeg have sådan en lille et subpaddleboard til to personer. Nej, så skal det være sådan et Astron, det hedder så Galaxy, det store, det er Nebula, der er sådan Nebula 12-10 kort, det er sådan en lille smule længere, det er så 12-6, det er så 12-10. Ellers så skal det være sådan et her, men så er vi oppe i meget høj pris. Det kunne også være sådan et der, der lige er en ekstra nummer, den har vist 400 liter, det er også, der er 150 liter ekstra kammer. Og det er dobbeltlag sports. Det er US Finbox. Så passer den der Aquamarina motor. Man kan få sådan en adapter til på en måde der. Ej, det er sådan et tandem boards. 460 liter der. Så kunne også være, nej det er ikke sådan, så det er bare tykkere, jeg tror det er tykkere. Det er så bare til 15 cm tyk det her. Tyk der, det der. Står ikke sådan lige ved tyk der. Jo, det står i inch og sådan noget, det, jo det er 15 også, så. Ej, jeg tror ikke det skal være sådan dobbeltboard, så. Jeg tror det er fint nok, sådan et stort 12-tommer. Så der er så også andre, altså det er fint nok at bare starte med et eller andet. Der er også de der, jeg så de der Allround Advanced, de her, det skulle have en bedre pump til sådan noget. Der er også den store, den der Atlas, sådan en, den her. Det kunne også være sådan en der. Det er så med et luftkammer, det er så også lige meget der. Men der har de som en fordel med de her, de har så to luftkammer med det samme her. De har den der Supernova 11. Så har de Touring, det er så den Neptune, det er så den jeg kigger på her jo. Nej, at billige store board af de der Astron, det er den der almindelige allround, den har så dobbelt luftkammer. Jeg synes, det giver altså meget god sikkerhed, at der er to dobbelt. Det er den der Supernova, jeg ved ikke om den har 150 liter luftkammer også. Og der er så 60 liter i den der. Men den er større end de der 48 liter på Aquamarina, den har kun 48 liter luftkammer. Nej, det er der Aquamarinas. Jeg tror jeg har klikket på. Ja, det er så det billigste største, det der kalder Monster 12
12, og så har de det der advance, skulle være sådan en lille, koster en lille smule mere og pumpe mig lidt bedre, det er så lidt bedre, jeg har lige set en video med de der, du anbefaler stærkt, at man lige giver det lidt ekstra køb, den her model, i den der advance, fordi der er nogle bedre på en eller anden måde, der er også bedre pumpe og bedre taske med og sådan nogle ting. Så hvis det kun er 500-700 kroner mere, det er den der Aquamarina. Ja, Atlas hedder den. Man vil nemmere så se, de har vist den samme farve. Den er rød. Rød og 12. 12 fod rød. Det er den der. Nej, det er Aquamarina 12. Det er den her Atlasen her. Det er så det billigste. Så nej, hvad bliver træt, blander det hele sammen, og det er Atlasen, det er den der Advance produkt, Allround Advance, det er Atlasen her. Det er det, den Advance Atlas til 4.000, men det er så med enkelte luftkammer. Så synes jeg altså ikke, der den der. Altså, der er kun 200 kroner forskel, skal selvfølgelig ikke være den der. Altså, jeg kan få touringboardet her. Touringboardet, og der er en lille smule større også. For 200 kroner mere, så skal jeg jo ikke have det der. Så skal jeg jo ikke have det der. Anbefalet sejlervægt 115. Det er så et større ball, 135 kilo så. Nej, så skal jeg selvfølgelig ikke have det her, det er 200 kroner forskel. Så skal jeg selvfølgelig have det der med to luftkammer i. Min luftkammer er ikke særlig, kun 48 liter. Det er ikke sådan særlig meget. Det er selvfølgelig nok til at holde bordet med plastikken flydende, plus hvis man har en pakketask, det er ikke sådan, man kan lægge sig sådan ovenpå nærmest og padle ind. Nej, det er ikke sådan, man kan lægge ovenpå, når den er flad, den ene flad, og så padle ind med armene eller sådan noget mærkeligt. Kan man nok på den der Neptun her. Nej, det er så Astron, ellers så skal man have. Ja, så ellers var der det lille dobbeltbord, så vi op i den der Nebulan her. Så det er sådan svært, hvad man skal vælge. Så det var bare lige for at lave sådan en ekstra video. Brains Astron. Men de der Astron boards, der er der så, de er så dobbelt luftkammersystem i alle sammen. Så de koster så også lidt mere. Det gør det. Nå, det er det der Astron Neptun her, 12 touring boards. Der er sådan et windsurfer compatible, det kunne også være sjovt at have sådan et på en sejl på, kunne man da, jeg ved ikke om de er med der. Yes, og puslige windsurfer compatible, det kunne være meget sjovt også på sådan en Astron. Men nu kommer jeg jo væk på det og kigger der. Nå, der er sådan Astron 11, 12, 5.900, det kan man sikkert også læse her, hvad der er produkter.
Windsurf. Der er to. Nej, det er både paddleboard og en windsurf. Det kunne være sjovere, fordi hvis man har rygvind, kan man lige sætte sådan en windsurf på. Der er også 150 liter i. Både man kan padle og stå, og så er der sådan en windsurf, og det kan da godt være, at man kan rulle det der, den mast der, man kan rulle det sejl omkring og binde det rundt på bordet. Altså man kan godt have sejlet med sig, selvom man står og padler. Og så når der er en god rygvind, så kan man hive det sejl op. Altså hvis man padler, der er ingen grund til, at man kan padle hele dagen ned langs en kyst, jo. Hvis man kan bare lige putte et sejl op, jo. Så skal man bare sejle, det skal ikke være for stort. Nej, det anbefaler pæle 110 kilo, men det kan man også være, hvis jeg vejer 90, kan man godt have 20 kilo bagage, så skal man have et eller andet sejl til. Det skal jo gerne være så lille, det skal bare være sådan en lille hjælpesejl. Du kunne også købe sådan et der, det kunne være sjovt nok. Og så skal man have noget windsurf tilbehør til soppen. Ja, så skal man have et løs sejl, det følger ikke med. Jeg ved ikke, hvad man skal sopsæle, så jeg ved ikke, hvad man skal. Windsurf, sop, windsurf, række. Rækken, det er jo toppen. Det skal bare være så lille som muligt. Det skal være så få kvadratmeter som muligt, fordi vi skal ikke ræse afsted som sindssygt. Se, der er sådan en aquamarine her. Hvad der passer til Astron. Der er 3 kvadratmeter her. Denne her. 2,5 kvadratmeter. Det skal bare være sådan så lille som muligt. Jamen det kan godt være, at de række der, de passer så til... Det skal bare være sådan lidt sejl, så man har med, man har sit bagage på sådan noget. Altså så lille som muligt. Og det lyder da vildt meget, sådan vejer 30 kilo. Det lyder meget tungt. Nej, det er bare sådan, jeg ved ikke, hvad man skal have der. Så hvad koster den der aquamarine 3 kvadratmeter? Men det ved i butikken jo, man kan jo, man skal købe, man skal selvfølgelig ringe og høre. 3 kvadratmeter rig. Nå, det er sådan noget lignende der, om den passer. Så men jeg synes også, at skulle slutte den her video. Altså, jeg har ikke penge til det, min økonomi er jo smadret. Det vil blive ved med at være resten over her. Lad mig vende tilbage til det her næste år. Og næste forår, vi kan kigge på det næste forår, se hvordan min vægt er, om jeg er kommet under til 100 kilo. Vi kan vende tilbage til, når jeg kommer ned til 100 kilo, kunne lave en video med her til sommer. Efter sommer, når jeg kommer under 100 kilo.